Wesley Snipes er forelsket. Nej, han vil bare slå ihjel. Nej, jeg er sikker på, at han er forelsket. Ej, ej, hør nu, det eneste Wesley vil er at dræbe. Helt ærligt, han hedder The Detonator. Ja, The Detonator of Love. You know, you should do that more often. Make me. Okay, hvad tror du? Premiere på The Detonator tirsdag 21.05 på TV3 Plus.